Hvor gammel er du? Jeg er 16. Jeg er 16. Har du en kæreste, skråstreg fløjt? Den ved. The risk art piece. Jeg kan sige så meget. Jeg har ikke en kæreste, men måske er den fløjt. Nej, desværre. Desværre? Så du søger? I kan bare komme på Instagram, ikke? Så hvis der er nogen derude, så kan I lige skrive til Hjalte Rytkov herovre.